Jesus, du Guds levende ord, som de prøvede at gøre tavs. Tal til os i dag, for du kan ikke tvinges til tavshed. Ordet kan ikke slås ihjel. Tal til os, Herre, og giv os håb og trøst og tro. Amen. Jeg vil bede jer at rejse jer og høre det hellige evangelium, som evangelisten Matthæus skriver. Gud være lovet for sit glædelige budskab. Efter sabbaten, da det gryede af den første dag i ugen, kom Maria Magdalene og den anden Maria for at se til graven. Og se, der kom et kraftigt jordskælv, for Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som lynild, og hans klæder hvide som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne, frygt ikke. Jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå. Og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er opstået fra de døde. Og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det. Og de skyndte sig bort fra graven med frygt og stor glæde og løb hen for at fortælle hans disciple det. Amen. Da jeg skulle forberede prædiken til i dag, så kan man jo gå og tænke lidt over, hvad skal man sige? Hvad skal man sige til påskedag? Og der var ligesom en sang, der blev ved med at presse sig på, eller særligt nogle ord fra en sang, og nogle af dem står heroppe. En sang, som Hymns from Nineveh lavede i forbindelse med et julealbum for et par år tilbage. Som handler om det her med at miste. Og komme hen til graven. Og jeg synes, de der ord er, de sådan på en eller anden måde talt til mig, det eneste sted, du ikke er. Det er der ved graven. Og jeg tænker, at måske er det en erfaring, som jer, der har taget hen til et gravsted, måske også godt kender fra jer selv, at man kan stå der ved graven, og det kan virke fuldstændig absurd at tænke sig, at det skulle være der, personen er. I virkeligheden lidt den samme følelse, som man kan have, hvis man er med en man har mistet, en afdød, at man kan også der blive ramt af følelsen af, at der er ikke nogen hjemme på en eller anden måde. At det her legeme, ja, det ligner den, som man har mistet, den, som man holdt af, men det er ligesom ikke rigtig den samme længere. Legemet er blevet koldt og voksagtigt i huden osv. Og så kan man tage hen til graven, og måske kan man have den der følelse af, at det her det er det eneste sted, personen ikke er. For personen er jo med i hverdagen, i livet, i alt det, som man gør og tænker, så vil der jo være ved den, man elsker at være med. For mig at se, er det i hvert fald ikke specielt lige der på kirkegården, hvor vi kan mindes den afdøde. Men selvom vi bærer dem, vi har mistet med i hjertet, så vil de jo også der forsvinde en dag. Med tiden kan man opleve måske, at dem, man har mistet, at øjnenes glød eller deres stemmens lyd faktisk begynder lidt at fortone sig. Hvordan var det nu lige, det var? Og en eller anden dag, så vil vi også være glemt, og dem, som vi huskede, vil dermed være glemt.
Sådan er det. Vi er støv, og vi vil blive glemt over tid. Det er et menneskeligt vilkår. Og det er vel også derfor, at mennesker har bygget store monumenter over sig selv. I Egypten kan vi tage ned og se pyramider bygget for tusinder af år siden til minde og gravplads for nogle mennesker, som har syntes, det var vigtigt, at de skulle huskes. Vi har kirker, vi har operahuse og kunstmuseer med minder om mennesker, som ikke længere er, men de bliver husket i de der bygninger. Eller bliver de? For end ikke pyramiderne er for evigheden. Der er sådan et fantastisk digt, som den engelske forfatter Shelley skrev om Ramses den anden, Ozymandias, som han bliver kaldt. Og han lader en rejsende komme til et sted og finde de her ord på soklen af en bygning. Og der står så, my name, og det er næppe stået på engelsk, my name is Ozymandias, king of kings, look on my works, ye mighty and despair. Det der fortvivlelsen, som Ramses den anden, jo, det er fiktion det her, det er ikke faktuelt, men den her fortvivlelse, som Ramses jo gerne vil indgyde dem, der måtte se hans store bygningsværker, blev i virkeligheden dobbelttydigt, fordi han havde nok tænkt sig, at de skulle fortvivle over, hvor stor og mægtig han er, men nu står kun soklen tilbage, alt andet er forvitret. Det er Shelleys pointe. Fortvivlelsen er, at selv store bygninger, selv store mindesmærker skal med tiden forsvinde. Alt skal glemmes. Selv pyramider og kirker og alt muligt andet, som er sat som mindesmærker over nogen oftest. Er det ikke påfaldende, at mange af disse store bygninger, pyramiderne og kirkerne, kan rumme knogler af mennesker, vi skal mindes? Men der er en sær bygning, der står midt i Jerusalem, som er kendt for, at der er absolut ingenting at finde derinde. Der er ingen knogler derinde. Gravkirken i Jerusalem. Den er tom. Det er budskabet. Den er tom. Jesu grav er helt anderledes end alle andre grave. Af tre grunde, fordi den er tom. Fordi ham, som lå derinde, aldrig kan glemmes. I modsætning til alle andre, som med tiden vil forsvinde. Han kan ikke glemmes, for han er evig. Og derfor er denne grav anderledes også af en tredje grund. Fordi dette sted er lige præcis ikke det eneste sted, han ikke er. Den evige Gud er netop til stede lige der i døden. Da David i sin 139. salme skrev, at lægger jeg mig i dødsriget, er du der. Så var det lige præcis Jesus, som han talte om. Den Jesus, som vi, når vi går ind i gravens mørke, skal møde. Det er ikke det eneste sted, han ikke er. Lige præcis. Der er han, og det giver os trøst og håb. For vores døde, de skal nok vente på opstandelsens dag. Men de skal ikke vente alene. De venter i Jesu favn. Hvilken trøst og hvilket håb, der er deri. Det er i dag, påskedag, opstandelsens dag, glædelig påske. Graven er tom. Det hører vi. Og jeg må ærligt indrømme, at dette for mig er en af de sværeste prædikener at holde. Eller forberede mig på i hvert fald. Den er ikke svær lige nu. For hvad skal man sige? Graven er tom. Det er et fuldstændig forrykt og skørt budskab. Graven er tom. Og vantroen, den kan måske nemt
melde sig over for det budskab. Jeg holder i virkeligheden meget af Lukas' version af påskebegivenheden, opstandelsesbegivenheden. Han skriver sådan her om kvinderne, da de står derovre for den tomme grav, mens de stod og ikke vidste, hvad de skulle tro. På en eller anden måde, så kan jeg godt genkende mig selv i dem, lige der. Hvad skal jeg egentlig tro? Hvad skal jeg egentlig mene om dette mærkelige budskab, som kun på en eller anden måde kan gribes i tro? For viden, vores sunde fornuft og videnskaben lærer os jo, at det eneste sted, vi er tilbage, det er et lig, der formulder og bliver en del af naturen. Der er ingen, der opstår. Det fortæller erfaringen også. Hvor mange mennesker vi end har puttet i graven, så er ingen af dem vendt tilbage nu. Det er erfaring. Og for mange har det også ledt til, at man tænkte, at de her disciple, de her skøre enfoldige ikoner ved graven, de er ikke helt ved deres fulde fem. De var vel også lidt smådumme dengang, ikke? Troede på lidt af hvert, flade jorder og lygtemænd, og jeg ved ikke hvad. Så det er nok bare, fordi de var lidt dumme, at de troede på, at Jesus var opstået. En fortidig overtro. Men det er jo ikke sandt. De var ikke dumme i gamle dage. Og de synes også, det var skørt. Husk bare på disciplen Thomas. Han tror jo ikke på det. Matthæus siger lige frem, at da de står, og han sender dem ud i verden med missionsbefalingen, at nogle af dem tvivlede. Selv der. Og Paulus, han skriver sådan her. Men når det prædikes, at Kristus er opstået for de døde, hvordan kan så nogen af jer sige, at der ikke findes nogen opstandelse for de døde? Det er et af Paulus' formål med hans første brev til korinterne. Det er at skrive om det her med opstandelsen. Fordi de tvivlede på det, fordi de godt ved, at det er noget skørt noget, og noget nogle enfoldige ikoner må have fundet på. Og nogle skøre disciple, eller hvad ved jeg, for der er der ikke nogen mennesker, der opstår for de døde. Det ved vi godt. Eller ved vi så det? Lige så skør den måtte synes for os i dag, lige så skør har den syntes for dem dengang. Og alligevel, så greb det din i tro. Alligevel gik de ud og fortalte om det. Og man kan lægge mærke til den her første menighed, som var grebet af en stor messiasskikkelse. Hvad ville der normalt have været sket med sådan en bevægelse, når lederen døde? Så ville den gå i sin mor. Eller også ville der være en ny, der var blevet leder. Men lige præcis denne bevægelse hævdede hårdnakket, at han var levende, og at de ikke havde brug for andre ledere. Og den gik ikke i sin mor, den voksede og voksede. Ja, de mennesker, som greb denne tro, de var villige til at dø for den tro. Det er man sjældent for en løgn. Og Paulus, når han skal fortælle om det her, hvad gør han så? Han henviser til en række vidner. Det er sådan cirka omkring år 50, at Paulus skriver det her. Det er altså ikke særlig længe siden, at den her påske fandt sted. Og det er rimelig friskt at begynde at henvise til alle mulige folk, som man muligvis kender, og fortælle, at de har set ham. Hvis de rent faktisk ikke har set ham. Kefas og de andre disciple, altså Peter og de andre disciple. 500 brødre, som altså må gå rundt i Jerusalem og påstå, at de har set ham levende. Det er friskt
af Paulus, hvis ikke det er, fordi det er sandt. Og det kan godt være, at der er mange, der måtte påstå eller tænke, det er jo dybt usandsynligt, at en død mand skulle opstå. Og at det mest sandsynlige måtte være, at de er dumme, eller de er ramt af en eller anden massepsykose, eller at de må have lavet en eller anden fællesløgn. Men er det i grunden virkelig mere sandsynligt? Eller når alle tingene bliver lagt frem for os, må vi så i grunden ikke erkende, at det mest sandsynlige var, at den grav, den var tom. At Jesus er opstået fra de døde. Det vil jeg simpelthen mene. Jesus er opstået fra de døde. Det er det, som kirken og kristendommen står og falder med. Paulus skrev sådan her i et selv samme brev. Har vi alene i dette liv sat vort håb til Kristus, er vi de yngværdigste af alle mennesker. Hvis han ikke er opstået, så er vi løbet med en stor løgn. Så er der ingenting af det, der er sandt. End ikke et lille godt ord om næstekærlighed, eller vend den anden kind til, så er manden jo død og borte og bimlende gal, hvis han har påstået det, han har påstået. Men er han opstået, og det er han, så er det sandt. Så er det, han prædikede, sandt. Og så er det jo uomgængeligt, det han prædikede. Så er han uomgængelig. Så er han ikke bare en god idé, eller en god mand, eller noget. Så er han Gud, som han også hævdede, han var. Så er hans prædiken sand. Så er det sandt, som Paulus også siger, at han er førstegrøden. Paulus siger, vi er de yngværdigste, hvis vi tror det her. Men nu er Kristus opstået fra de døde som førstegrøden. Så er det sandt, at han er førstegrøden, og at der venter endnu en opstandelse. Så må vi have håb og trøst i vores sorg. For det er sandt. Det er det eneste sted, vi ikke er og ikke skal være. Det er graven. For vi skal være hos ham. Det er sandt, at der venter endnu en påskedag bag vores langfredags sorg. Derfor glædelig påske, og derfor lov og tak og evig ære ved dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og så vil jeg bede jer rejse jer, og lad os med apostlen tilønske hinanden, at vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.